Hello.
Nej, Lindrup han sparkede til en bowlingkugle, så han sidder her under sig selv. Så det var derfor jeg tænkte jeg ville trille det her i stedet for at træne noget af sin til i morgen. Ja. Det kan vi godt blive enige om. Bedre, ikke? Så kan du hygge dig med det her i stedet for. Hold nu kæft et tog, mand.
Ah, det er smukt. Thank you.
Satans! Så er der pooler i starten, det bliver fedt. Løbet er en time med et tvunget pitstop cirka i midten. Og fixed pitstop tid på 25 sekunder, så det er 55 liter i tanken cirka og dækskifte. Halvvejs. En tiendedel, der havde smidt mig derop, mand. Pis. Jeg satte jo på, at Frey han leger kanonkugle, som han plejer.
30 seconds. Jesus Christ.
What? What are the odds? Vælger at gå på viderebanen, kammerat, så må du leve med det. Car on the left. Oh my god. Tak for den. Spasser. Jeg elsker dig, Frey. Du kører simpelthen fantastisk. Kunne du ikke bare lige have gjort det lidt mere ordentligt? Så jeg også kunne have fået den næste position.
Åh! Skal der bremse? Det skal vi da. Du kan ikke dreje ind, når jeg er der! Amen! Du kan jo ikke dreje ind, når jeg er på siden af dig, din fucking spasser, mand! Du åbner inderbanen, og så tvinger du mig helt ind over. Fuck, du dum, mand! Men du har tydeligvis heller ikke vist andet. Jeg burde jo vide bedre. Men fuck, mand, hvor er du dog dum. Hold kæft, den amatør, mand.
det sådan, man går to igennem et sving? Toppen af poppen, mand. Fuck mig i røven, hvor er det her dårligt, mand. Hold kæft, hvor er de ringe der med, mand. Esports kører mig i fucking røven, mand. I kan jo ikke finde ud af, at jeg kører. Hold nu kæft, mand. Hvad forventer du, når du går igennem det sving, kammerat? Selvfølgelig bremser jeg. Oh my god, mand. Fuck, jeg skal lave mange rapporter til det her, mand. Det var dog sindssygt. Nogle amatører, mand. Hold kæft, mand. Nogle gange undrer jeg mig over, hvorfor jeg gider at blive ved. Jeg elsker LFM for hvad det er, men lige præcis det her, det er tydeligvis derfor, at nogen vælger at undgå det her. Hold nu kæft, mand. Simpelthen, første løb i en sæson, det skal man bare undgå. Det skal jeg aldrig køre igen. Folk er altid fucking overtændte, mand. Jeg har ikke efterladet plads, det skal du ikke tænke på. Der er heller ikke andre, der gør det, kan man sige. Hvor svært er det at følge lige røven af en igennem det her? Tydeligvis ikke særlig svært. Slow car ahead.
Farvel, SR. Få den safety rating, mand. Fuck. Nu er jeg på 50 krydser eller sådan noget. Hold kæft, mand. På 10 sekunder. Stærkt. Jeg tror lige, jeg skal have anvendt ham der fjols, der kørte mig af til at starte med, fordi han laver en rigtig sviner, hvor han bevidst kører efter at ramme mig. Det kan man tydeligt se. Så kan han få lov at få sig et band, hvis de ser det samme som jeg gør. Det vil varme. Svær må man kun lave 2 rapporter per løb. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Jeg kunne godt anmelde 5-6 kører, tror jeg. Hold da kæft, mand. Hallo. Du skal ikke lave sjovt. Gør det lige ordentligt, kammerat. GT3, ja.
noget fucking lort, for jeg kommer ud lige midt i hele feltet. Hvad? Setup, det er gosetups.com. Eller nej. Gosetups.gg, hvor det vil være. Købt og betalt. Så slipper jeg nemlig for den del. Eller med mindre du spørger om det her setup. Hvem fanden er det? Nej, ham kender jeg. Hvem så? Skal du ikke overhale nogen? Mit rat, det er et BMW M4 fra Fanatec. Basen, det er en CSL DD, og pedaleren, det er bare de helt standard CSL pedaler også fra Fanatec. Player. Car on the left. Clear on the left. Oh. The faster car is approaching. Oh! Skal vi bremse? Skal vi det?
carbon. Hold bremsen, din! Oh my god, man! Psykopat! Kæft, mand. Folk har lagt hjernen, inden de starter på det her. What the fuck? En er rent faktisk lader sig overhale, uden at gøre noget over i det. Ups! Please, lad være at sige det også. I
stop dig selv. Ah, det var det løb. Jeg kan meget godt lide ham, der vælger at med fuld overlæg at køre mig af. Han, hvis man kan se hans livery, hvilket jeg ikke kan, men jeg har set det andet sted, så står der meget pænt på spoileren. If you can't beat them, yeet them. Det giver selvfølgelig meget god mening, at han kører som en spasser. Det er bare lidt ærgerligt, at man vælger at lege e-sportskører, og så har jeg sådan en attitude. Det skulle forbarne lidt, mand. Dem du kører lige så ringe som din ven.
Hoi, det kan man ikke. To gange clean i træk, det var der også rundt. Ups. For mig. Ja! Så jeg bare holde den clean.
Ah, hvor er det skidt. Så kan jeg da ikke prøve at hente dem igen. Ikke brems med i svingen. Ej, der er ikke bag mig. Du tager den ikke.
Ah. Tidligt.
Scene of it. Hvad fanden skete der på de sidste omgange, man? Jesus Christ. Nu skulle der lige pludselig fart på. Giv mig 3 omgange mere, så henter jeg den der idiot. Satans også.
Ah, giv mig to omgang mere. Til at se en replay på. YEET Esports, min bare fucking røv, mand. Hvad er det, du forventer, når du går på ydersiden der? Jeg forstår det ikke. Se hans styreinput. Se hans styreinput. Yes, lige ind foran. Det er smukt. That's how we do it. Den der! Det der, det er et ban. Det skal simpelthen være en udelukkelse. Jeg kan ikke se andet. Prøv at se, hvad han laver! Oh my god, man! Er der Mr. Esport der? Wow. Fifth plus safety rating. Dagt. Alligevel godt klaret. Okay.
Altså, jeg kan ikke gøre for, han åbner pladsen for mig. Så drejer han ind alligevel, selvom jeg har næsen der, og så kører han lige ud ind i mig. Det der, det glæder jeg mig til at rapportere. Hold da kæft, mand. Det er din ven, der ikke ved, jeg ved ikke til at slås med ham. Så du kan faktisk godt finde ud af at gå igennem svingen. Det er alligevel imponerende et eller andet sted. Bliver du også overhalet af en mere? Nej, det må være en, du tager med dig. Okay. Nu bliver du selv taget med en omgang. Han udgår. Ej, hvor er det synd for ham. Hvorfor har han... Hvad fanden var det der? Sjovt, så clean han godt kan finde ud af at køre over for andre. Fuck, han spasser, mand. Kæft en taber, mand. Nå. Og med de vise ord, så er mit raging slut for i dag. Fuck nogle amatører, mand. Nå. Pro blev til Amateur Series.